Med Tivoli bag mig skal vi snakke lidt om forskellige julemarkeder, der har været længe. Nogle, der er opstået for nyligt. Og Rådhuset bag mig fortæller jo også lidt om, hvordan man har båret sig ad med at tage sig af de fattige. For det har man jo også. Vi skal tale om de borgerliges jul, og vi skal også tale om alle traditionerne. Vi skal tale om, at her på Rådhuspladsen, hvor de nu er ved at pille ned efter et arrangement, der har været over weekenden, kommer til at stå et kæmpestort juletræ. Det har stået der lige siden 1914 hvert eneste år. Men hvornår var det egentlig, at vi fik de første juletræer i Danmark, og hvor kom de fra? Og hvordan går det i øvrigt med alle de andre traditioner, som vi kalder for danske? Mon de er så danske, som vi går og tror. Når vi slutter vores tur her i Nyhavn, så vil der være masser af julemarkeder, både i Nyhavn her og på Kongens Nytorv over på den anden side. Og så byder vi på et glas varmt gløgg to go og siger tak for denne gang og glæder os til at se jer på en anden tur. Skynd jer at gå ind og book turen. Der ligger masser af datoer ude på vores hjemmeside. Det koster kun 150 kroner, og hvis I er tre personer, så får I det for to personers pris. På gensyn på juleturen.